Min far døde af kræft tidligere i år, i april. Og jeg ved godt, at det er ubehageligt at snakke om, hvis I ikke vil gøre det, så skulle jeg heller være med at spørge. Det gjorde han. Han var selv lidt i kugle med, hvor det var henne og sådan noget. Han jokede selv med det, helt indtil at han døde. Så ville jeg ikke snakke om. Men han jokede selv med det. Min søster og jeg var ved at snakke med ham kort tid, han døde, om at vi skulle arve. Hvad det skulle ske, han selv, han sagde, altså, hvis der er mere end 200 tilbage til jer, så er det fordi, jeg regnede forkert. Så var det bare sjovt. Men så sjovt, som hvis han havde sagt, prøv at trække mig i fingeren. Så udover 2 kroner har jeg arvet høje tændinger og en syg form for humor. Men den slags kan man jo ikke gøre ved penge. Det skal vi bare godt give op. Tak. Nej, det var en meget smuk begravelse. En masse mennesker, der kom og blomster og sådan noget. Der blev begravet den 1. maj, som var lige hans ånd, og så bliver han var SF'er med stort S. Og jeg vendte også med stort F, det er for kort, kan man sige. Men det var en min far havde valgt, at han ville begravelse, hvor i går kirke. Jeg kan ikke lade være med at have mistænkt for, at det var fordi, han ville have lige sidste humoristiske twist med på vejen. Nej, Stockholm, der er det så ikke lige nok. Nå, så er men jeg tror, han ville have sidste humoristiske twist med på vejen. Vi går ned. Vi skal bare have kiste ud af kirken. Så går vi det, vi går på vej, min bror, min søster, min fætter og to af mine fars venner. Vi skal bare ned. Der er kirke helt fyldt med mennesker og sådan noget. Man går meget kigger ned i jorden det meste af tiden. Gerne så giver man op for øjenkontakt med folk. Og min far var lærer i min gamle folkeskole. Der var en masse mine gamle lærere, der var sådan stemningen, og der er sgu troet, at jeg har set mig. Og mange af de forældresamtaler, jeg har haft i det. Men der var 150 mennesker, der sådan noget kirke helt fyldt. Man kunne lære mig at tænke, så man kommer der rigtig sin begravelse. De venner, jeg har, de kalder kun venner, fordi Facebook gør det. Så er der ingen, der vil komme. Og det er altså en trist begravelse, der er det mest sørgelige, det er fremmødet. Vi går ned igennem kirken med den her kiste. Og nu kommer det med humoristiske twist. Vi kommer ned, og vi skal ud til den her rustform, sådan ned igennem kirken. Og da vi så kommer ned fra den her kirke, så kommer vi til, at jeg sværger, vi kommer ned til verdens mindste dør. Som er så lille, at vi kommer rundt, men vi må gå sådan sidelæns og kisse ind i det. Men da vi så kommer ned til den der, så kigger vi på hinanden, mig og min bror og søster, og så kan vi ikke lade være med at grine. Det er sådan en stumfilmsagtig dumt. Det må være endnu mere mærkeligt for dem, der sidder tilbage i kirken, at det første, der skal begynde at være, det er sådan, at vi begynder at grine. Men det kan jo ikke lade være, at man kommer ned og tænker, vi er jo ikke de første, det her, det er sket for. Hvorfor bygger vi så stor en hus med så lille dør? Men det eneste af top, det er også, at man kan udsætte også verdens mindste rustform. Sådan en kæmpe kæmpe tog, der var der. Altså, min far var ikke verdens største mand. Altså, han var ikke meget større end mig, der må have været nu, og det må have været helt forfærdeligt, når man skulle ud. Og sådan, det er sådan, hvis man skal flytte med en boksmadras, eller når man skal have op. Og du var ikke gerne, når man bliver uvenner undervejs og sådan noget. Og så ude i den der kirke i kant, hvor man kan den ene og flyde, når man min far havde valgt, at han ville begraves i de ukendte grav. Hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvad der er, så er det sådan et hjørne af kirkegården, hvor der er en stor græsplæne, og så kommer en skurene ned i den, så har man ikke en gravsten. Fordi han har sagt, jeg vil hellere huske, som den jeg var, end som en sten. Hvilket er meget, meget smukt, meget nemt at sige, når der kommer 160 mennesker til ens begravelse. Jeg kan lide, men faktisk andre, som har et lidt mere blakket ryg, kan jeg sige, at hvis han har tænkt på de muligheder, så folk måske husker mig sammen, så synes jeg, at sten slår mange af dem. Saks, for eksempel. Så fandt jeg så ud af med det her med de ukendte skrav, at når man bliver begravet i ukendte skrav, så bliver man begravet i en økologisk barkurte. Altså, begravet på den første vej i en økologisk barkurte, kan det blive meget mere, hvis man kan sige.
der var godt nok ikke fadel og pølser lige efter det der. Altså, mine forældre har været skilt i mange år, så kom jeg hjem til min mor, fortalte den her økologiske barbue, så siger hun til mig, jamen altså Simon, når jeg engang dør, så behøver jeg sgu ikke at købe kisten til mig. Altså, jeg vil bare gerne begrave sin papkasse. Jeg vil gerne gennem huspap. Jeg vil gerne gennem huspap. Altså, når du først har begravet en af papkassen, så bruger du ikke papkassen igen. Det gør du ikke. Det siger noget om, hvor romantisk vi ser på min familie, at vi sender gerne en anden sted i Sildan flyttekasse. Det er jo faktisk bare lige stive sten af i bunden. Så kigger man præsten og siger, hvad er for det bobleplads med hjem til? Men nu skal jeg ikke blive freaked ud, når jeg siger det her. Men alt det her nævnte jeg Facebook tidligere. Og det fylder meget i ens hverdag. I dag er sådan noget, man måske ikke tænker lige, så måske ikke blive free, men det er lige at slukke for min fars respirator. Så venter man ligesom på, at han har ånden ud af sig selv, fordi jeg har skudt sig med. Det tog 9 timer. På et tidspunkt, der begynder man bare at tænke, hvad kan jeg lave med mennesker? og så var der den der computer på min fars skru, som min lillebror og jeg dog ikke kunne finde ud af at åbne. Men vi sad og søgte og snakkede om, det kunne være meget rart, at du skulle lige på tekst og Facebook. Det kunne jo være, at der skete noget vigtigt. Måske nogen havde bukket det. Det kunne ikke bukke, men det var også et virkelig mærkeligt scenarie, hvis man kommer ind på sin Facebook, det første, der møder dig, er en tekstboks, du bliver bedt om at skrive spørgsmålet, hvad laver du lige nu? Det var en virkelig mærkelig status update. Så lige med, at komme ind og se, hvad deres venner har lavet i løbet af dagen, når man har lige været i løbet lige fra en bolle. Og lige slukket på sin barske aspirat, så er det 20 meter. Det er nu, at vi starter, når jeg logger ind og ser, at fire af dine venner synes godt om det.